Velkommen til Room Service. Vi har som de første i Europa digitaliseret vedligeholdelsen af din bil. Når du har indtastet din bils nummerplade og kørte kilometer, henter vores robotfabrikanten serviceforskrifter. Du får en detaljeret beskrivelse af opgavens tjekpunkter samt en samlet pris. Hos os får du vedligeholdelse i kvalitet og service som på autoriseret værksted. Vi benytter de bedste reservedele og certificerede mekanikere. Det er slut med koordinering omkring lånebil og indhentning af priser. Du kan døgnet rundt konfigurere dit service, få pris og bestille. Indtast servicested og tid. Vi kommer retur og fortæller, hvilken dag ud fra dine valg, din mekaniker kommer til dig. Du har direkte dialog med mekanikeren, hvor bilen står, så han kan vise dig din bils eventuelle uforudsete behov på stedet. Book nemt et besøg fra os i dag på roomservice.dk. Vi ser frem til at vedligeholde din bil. Hvor og hvornår? Op til dig. Room Service. Vi kommer til dig.